Sidste gang i jagten på ravmedaljongen. Prøv at se. Hvorfor er lågen åben? Ser jeg syner eller mangler de deres horn? Nå ja. Ej. Hvad er det? En kniv. Vent, hvad er det, der er på? Det er det der. Det ligner lige præcis det der på rensdyrenes horn. Rensdyrenes horn er væk. De kan ikke være væk. Og de vil gætte på, at det er Carly Bix. Men hvem er det? Ja, jeg tror, det er den sidste. Nej, jeg kan bare gerne sove. Vi er nødt til at komme ud og se julemandens hus. Jeg har fået det godt. Men... Så må vi godt bare stå op. Ja, vi skal jo komme på et eller andet. Det er udmattet, eller er det simpelt? Det gik også bare galt i går med Carl Elias. Ja. Yeah. Jeg bliver nødt til at finde noget mere om ham. Den her december, den er bare... Allerede spoleret. Ja. Yeah. Vi kan ikke bare gøre, som vi plejer nu. Vi må bare stoppe ham. Ja. Yeah. Vi må kunne gøre noget. Jeg håber, der snart det begynder at sne. Ja. Det er jo. Så er vi klar. Du må så kigge efter flere spor. Ja, der må jo være et eller andet. Den kniv, det ved jeg, det kan lide, altså, men det er jo ikke helt sikker. Nej, han havde jo sat handsker på, så det kan godt være, at mere. Vi kan jo heller grave alt det her sand op. Nej. Der kunne måske godt gemme sig noget her. Det er meget tykt sand. Måske er der noget under Komets Hø? Ja. Nej, undskyld, Mads. Kan du lige finde her? Kan du finde noget? Nej, desværre ikke. Der er jo ikke noget. Der er ikke mere. Nej. Nå. Men i det mindste fandt vi kniven. Vi ved jo trods alt, så nogenlunde, hvem det er. Ja. Altså Carl Elias. Men vi ved jo ikke, hvor han har lagt dem. Nej. Eller hvad han skal bruge dem til. Nej. Men jeg kan alligevel se, at der er en lort, så måske skal vi bare... Når du kan have staldvagt. Ja, vi har jo alligevel staldvagt, så vi må da gøre noget andet, end man lovede sig. Yeah. Vi kan ikke bruge alt vores tid på det. Meget i dag. Ja. Der plejer slet ikke at være så meget, men det er nok også fordi, det er jo ved at blive meget koldere, og så... Ja, det står mere her, end der gør det. Ja. Godt arbejde, Bianca. Er vi færdige? Så gør vi den ind.
skal du have noget morgenmad. Vil du have den her? Nå, det er 10. Kom, Komet. Der er mere her, altså. Værsgo. Så har du fået noget hø. Vi må finde julemanden. Ja, vi har virkelig brug for svar på det med Carl Elias. Ja. Hej julemor. Hej, hvad laver I her? Altså, vi leder efter julemanden. Ja, vi har brug for at finde svar på, hvem præcis Carl Elias er. Åh, kære børn, julemand, han sover. Han kan svært ikke hjælpe jer lige nu. Men hvad gør vi så? Ja. Det er i dag, vi skal finde ud af det. I vi dag? Vi er nødt til at vide det. Ja, vi skal redde julen. Det er allerede 2. december. Åh, kære børn, lad mig hjælpe jer. Julemor, hvad er der sket med din arm? Jeg er desværre faldet. Åh, nej. Har du brækket den? Ja. Ej. Hvad gør vi så? Jamen, jeg må da bare passe på. Hvor længe skal du have den på? 2 uger. Nå. Jeg håber, du kan klare det. Det håber vi. Selvfølgelig. Okay, så kom med mig ned i stuen, så kan jeg fortælle jer alt om Carl Elias. Okay. Okay, så skal du fortælle os om Carl Elias. Ja, nu skal I høre. Carl Elias har altid været den dygtigste nisseelev. Faktisk den dygtigste hele Nisseland. Nej. Julemanden elskede ham som sit eget barn. Men en dag skete der noget. Carl Elias ville ikke være nissehjælper længere, men han ville noget mere. Han ville hjælpe julemanden til at dele gaver ud til juleaften, men det måtte han ikke af julemanden. Jeg troede ikke, han var sådan. Ja, jeg troede hele tiden, han havde været ond. Det troede jeg også. Men det er jo klart, der må jo være sket noget, siden han er blevet så ond. Der er jo altid en baggrundshistorie bag sådan noget. Ja. Og lige siden da har Carl Elias vendt sig mod julemanden og stjålet og spolerede ting for ham, og også rendt dyrene. Så gør det hele meget mere mening. Vi må stoppe ham, inden det går helt galt. Ja. Der må der være et eller andet, vi kan gøre, altså vokser rensdyrenes horn ud igen, eller... Nej, desværre. Jeg ved det ikke. Vi må få dem tilbage. Men hvordan kan man så få dem på igen? Marianne er syg i øjeblikket, så derfor er hun her ikke. Men så må vi jo bare sende ham hjem. Læg venligst pengene i krukken. Ja. Det må være den krukke, der ligger allerede nogle mønter i. Ja. Har du penge? Ja, det har jeg. Okay, vi skulle bage småkager, så derfor skal vi bruge... Okay, så melet, det er her. Ja. Det koster jo, ja, 1 guld. Det kan vi så godt bare lide til. Ja. Og æbler. Her skal vi tage til lidt oven på kvælen. Ja, jeg tænker bare 2, ikke? Ja. Og det koster 2 sølv per styk, så det er 4 sølv. Okay. Så bliver julemanden glad, når vi har lavet smak her til ham. Ja, så putter vi bare på den. Ja. Så. Værsgo. Så er vi endelig blevet færdige med at bage de lækre, lækre småkager. Ja. Yeah. Jeg håber, at julemanden kan... Vi skal afrunde, som Bianca. Komet er blevet væk. Komet? Ja, komet! Vi må skynde os. Kom! Løb!